Ja, og her står vi så med ernæringsekspert Jan Sellerik Burko. Han vil fortælle os lidt om, hvad det vil sige at være økologisk, og hvorfor vi skal vælge økologi. Jamen det var jo nemlig det, jeg vil sige lidt om i dag. Nu står vi jo her ved en afdeling her, hvor vi har nogle citroner. Det er det økologiske citroner, vi ser på. Der er nøglehulsmærke, og så er der det økologiske statskontrolleret økologisk. Og så kigger vi lidt på prisen nu. 17 kroner koster det for 3 af de her. Og det er jo ret mange penge. Så det er jo klart derfor, vi ser flere og flere, der ikke vælger det økologiske. Flere, der ikke har råd til det. Og hvis vi nu går videre herhen, så ser vi så citron, som ikke er økologisk. Det er altså den ikke økologiske udgave her. Der har vi 3 for 10. Og vi kan også se, hvor meget gulere den er på grund af det her tilsætningsstoffer. Hvorfor står vi, når nu vi taler om sundhed, hvorfor er det så, vi står her og stikker på en dejlig sukkerholdig slikkepind? Ja, det er jo faktisk et meget interessant spørgsmål, du stiller mig der, Jannik. Og der får du også chancen for at svare dig, at livet ikke kun handler om økologi og sundhed via den form. Men det handler også om at nyde livet og tage selv lov til at spise en lækker sukkerindholdig slikkepind. Det er også sundt. Ja, dejlige danske natur, når man bruger sådan noget lortegødning. Lort!